Så sidder vi lige ude i bilen. I dag, der skal vi mødes med en YouTuber. Jeg mangler noget. Og så skvart! I dag, der sidder vi ude i bilen, og i dag, der skal jeg mødes med en YouTuber. Men er det Jeppe Ølgaard, eller er det PewDiePie? Det finder vi ud af. I kan lige vente. Vent og se. Vi skal i Bongbongland, og så skal vi lige optage noget til Jeppes kanal, så det bliver en mega fed dag. Håber, I vil følge med, man! Yes, så vi er kommet frem, og jeg leder stadig efter det ham YouTuberen. Jeg ved ikke, hvor han er, men jeg... Hey, hvad så? Hvad så? Til folk, der kan se her. Nice! Skål. Du vlogger helt skidt, mand. Skal vi til skål i gang? Ja, ja. Det skal det, ja. Skål. Hvad så? Lang tur? En times tid. Det er fandme langt. Minus. Der er lort, der er lort. Pas på, pas på. Film den. Det er filer også en YouTube-kanal. Den skal jeg ikke være med på, det der. Det er, altså, hvorfor? Fordi... Nå, her bor du. Det gør jeg sgu. Ej, hvor er det lækkert, man. Har værelse her. Stor seng. Faktisk, vi skal i Harald Nyborg. Ja, hvad skal vi der? Lige nu. Vi skal have noget gaffatape til min video. Det vidste jeg faktisk godt. Jeg har ikke havde det. Er det ikke dig for YouTube? Det er fucking det er mig for Instagram. Jeppe Ølgaard, følg mig. Optager den? Ja. Bag Jeppe Ølgaard video. Og Tobias, hvilken video? Hvad? Og Tobias, hvilken myte skal vi teste som det første i dag? Vi skal finde ud af, om du kan hænge på væggen ved hjælp af kun gaffetape. Spændende. Lad os komme i gang. Det var faktisk fucking godt. Det var sådan rimelig god overlap. Ja, det var bare lige... Det er fedt nok, så starter jeg med at optage herovre, så laver vi det godt nok. Ja, det kan jeg altså, prøv her. Han har lige lavet en hurtig intro. Han har lavet en intro, der ikke er langsom. Er det ikke fantastisk? Er det ikke fantastisk? Jeg tror, jeg heller ikke rive den af. Giv mig lige med at rive den af. Jeg er tæt på at sige, at vi bare sådan lader dig falde, og så sige, at det lykkedes ikke. Ej, dude. Mener du det? Ej, det var så sjovt at tæppe dine fødder fast, og så er det bare det eneste, der sidder fast, og så laver du bare den der. Så facemore bare. Hvad laver du der? Jamen, jeg skal prøve at se, om vi godt kan fjerne stolen. Okay. Og så bliver hængende. Jeg tror altså, prøv at... Altså, her er en voldstram. Altså, er du... Vi røber ikke, hvad der sker. I må se, hvad der sker på hans kanal. Ja, gå ind og se min video. Det kan I se ned i linken. Eller ned i beskrivelsen. Ned i linken. Ned i linken. Lige præcis. For så, mand, så er vi sgu da lige ankommet til Bongbongland. Hvad siger du til det? Jeg siger, at det er lang tid siden, jeg har været her. Rigtig længe siden. Bare, det hele, det spiller max, og vi skal bare ind og prøve en masse lækre fornøselser. Prøv at høre, bare lidt info, ikke også? Det koster 250 kroner. Kom ind. Ej, det er lidt peberet, men det er lidt peberet. Faktisk, det er peberet. Hvad gør man? Fuck, det var fedt sagt, mand. Har du aldrig hørt det? Nej. De fatter sgu ikke så meget, dem fornæver. Tak for det, tak for det. Så vinde, bro. 250 kroner, det går ondt. Det går virkelig, virkelig ondt. Ah, det er sygt peberet. Er du så færdig, mand? Vi har lige fundet os en bænk, og det der sker, det er, at Jeppe, han er simpelthen den største pussy i hele Næver. Det er simpelthen... Hvad nu? Det er simpelthen utroligt, du er den største pussy. Hvad nu? Du tør engang op i vildsvinet. Prøv, jeg har aldrig nogensinde prøvet vildsvinet før. Jeg er altid den største pussy med sådan noget med følelser, så jeg kan ikke. Der sker ikke noget. Hørte du det der, dude? Nej. Det er to gange, går lige der. Lige der, ikke også? Lad os lige prøve at svinge svingarmen. Hvad er chancen, når du gør det? Jeg kommer aldrig til at gøre det. Chancen er der ikke, den er der ikke. Jeg er enig i, jeg er fucking enig i, mand. Så det kan vi slet ikke snakke om, altså. Der kommer et lille klip af, hvordan svinger svingarmen selv lige her. Men planen lige nu, det er, at vi skal ned og finde noget mad, fordi vi har ikke fået noget at spise i ret lang tid. Altså hans video, det tog fandme halvdelen af dagen, og den er ikke engang blevet 10 minutter. Nej, det er ikke, hvad der sker. 2 minutter, tror jeg. Men jeg, i hvert fald, jeg synes, at vi stadig lige skal hoppe ind og se den, det har jeg sagt. I hvert fald, vi finder noget at spise, ikke? Lad os gøre det. Ja, super. But even then, everything was a fight, yeah. Peas and carrots, what we inherit. I see the merit in the squeeze of parents. No need to sugarcoat it. I see the need for being married, but who would condone it? When your dreams are being buried, and it seems you've been disowned. Fik vi skulle lige sætte os. En god rosvold, mand. Ja, skal I se maden, eller hvad? Er det unboxing? Ja, det er unboxing med Jeppe, mand. Der er fritter. Hvor er han, Tobi? De er fedt. Mega varme. Er det det? Jeg kan slet ikke. Hvad sidder fritte? Er klar? Så lige sådan noget dramatisk musik ind over, sådan noget englemusik. Er du klar? Der var den. Jeg har også fået præcis det samme. Så vi skal lige æde noget, og så skal vi hurtigt. Vi har kun et par timer til at prøve nogle fødselsdusser. Så gå hurtigt, hurtigt. Det griser ordentligt meget, det gør. Første pølselse i dag. Jeg glæder mig. Se frem til det. Har du prøvet barrel raftingen? Stem her ved kortene. Nej. Jeg kan ikke se, jeg kan ikke finde at sætte dem der i. Kan du ikke? Nej. Jeg lærer det. Okay, kom. Klar? Nej. Kom nu. Nej. Hvorfor? Jeg bliver bange. Ej, nu stopper du fandme. Du har sagt i starten af vloggen, at jeg er den største pussy. Ja, fordi du ikke tager prøve noget. Ja. Bare råb eller efter dem. Bare, kan I gøre det med majskolber? Et eller andet. Far, my lover. Far, my friend. Nej. Jeg vil få dig.
Jeg sagde, du ville få den, mand. Hvad fanden? Det er dårligt. Det er munden. Tobi, hvad siger du? Ja, status efter første forlystelse af, jeg blev sådan lidt af våd. Godt, man har vådbukser på. Ja, ved I hvad? Jeg blev slet ikke våd. Fantastisk. Fuldstændig drivvåd, altså. Jeg skal have pengene tilbage for alt. Vi skal op i Cobra-tårnet nu. Det er ligesom det gyldne tårn i Tivoli, bare lidt mindre. Og jeg har simpelthen aldrig nogensinde været sammen. Jeg har simpelthen aldrig været sammen med en, der har haft så meget nøje på. Altså, Stupidogårds, du kan godt pakke sammen, fordi den her nøje, vi spiller med her, den er... Det er fuldstændig sindssygt, han er slet ikke. Prøv lige kig på, hvor høj den er engang. Der skal du få nøjeren. Jeg har aldrig nogensinde prøvet den, og jeg har kramt mig højdeskræk. Okay, fald ned. Hvor slemt kan det være? Kig. Hvad mener du, jeg skal derop og sidde med? Ej. Hold kæft, hvor er det højt op. Jeg ved, jeg må ikke få det her kamera med op, men jeg prøver at liste min telefon op. Er du presset, bro? Jeg tror, jeg... Ej, jeg føler, at vi er højt op. Kan vi ikke godt komme ned igen? Ej, hvor kommer vi højt op? Dude, fuck, vi kommer højt op. Jeg svæver. Kig, vi kan ikke... Ej, jeg kan ikke det her. Ej, hvor kommer vi højt op? Ej, hvor kommer vi højt op? Ej, hvor kommer vi højt op? Jeg er mere bange med min telefon. Dude, man. Fuck, man. Ah! Dude! Ej, vi er fucking... Den er så fast. Åh, nu kæft, jeg gider ikke synes, at den sidder fast. Bro, hvorfor sagde den klik? Dude, jeg gider ikke. Du er så fast, den gør. Bro, vi har holdt dig i fucking lang tid. Dude. Ej. Ej, jeg er fucking bange, seriøst. Jeg gider ikke. Åh, nu kæft. Vi har holdt dig i fucking lang tid nu, seriøst. Fuck, hvor er det stille. Ej, jeg gider slet ikke. Nej, der sker ikke noget, jo. Der går fucking lang tid. Hvor fuck? Hvad sker der? Okay. Det var også unfair, at det skal sidde fast. Jeg har aldrig prøvet at være oppe i den, hvor den sidder fast i så lang tid. Nej, man kan ikke lade os få ned igen. Helt seriøst, hvor var vi deroppe i lang tid? Jeg var fucking bange for, at den ikke gad at gå ned, seriøst. Jeg havde højdeskræk foran på kig. Vi sad deroppe i sådan 30-40 sekunder, den plejer at sidde deroppe i 10 eller sådan noget. Fuck mit hjerte, jeg var seriøst bange. Jeg kunne også se den på den sidste vinkel, mand. Jeg nåede slet ikke at filme mig. Jeg har lært, at det er vigtigt at spørge efter likes. 800 likes på den her video, jeg laver en video sammen med Jeppe. Ej, jeg skal faktisk snart mødes med Jeppe og Kender Du Det, drengene, hvor vi skal lave noget hygge, drenge, weekend, halløj. Hvis I gerne vil se videoer derfra, så like lige den her video. Og så husk, for satan, slå klokken til. Jeg behøver ikke sige, at du skal subscribe, fordi det har du selvfølgelig allerede gjort. Ja, vi sidder stadig lidt op og kører over den der, uden pis, og det er ikke noget, jeg skal sige bare for at være sådan totalt clickbait-agtig, men jeg er 100% den sidder fast, eller den sad fast, det var deroppe i den. Nu skal vi op i Vildsvinet, og han er meget cool, altså, jeg har aldrig set en person have så meget nøje på det, vi skulle op i den der. Ja. Prøv at min ben rystede, da jeg kom ned. Altså, mit hjerte er bare... Altså, jeg har virkelig højdeskræk. Nej, jeg kan ikke. Det er fedt nok, du går mere op i den. Det synes jeg også. Altså, og jeg, han var sådan der, han vidste ikke, fordi jeg optog min telefon, og han var ikke klar over, at jeg ville tage min telefon med op. Så han så var sådan, du putte noget i lommen. Og jeg var sådan, vi skal høre det hele med. Ja, jeg fattede, hvad gør man ikke for YouTube, jeg man? Jeg fattede ikke, at han ville filme hele vejen ned også. Det er jo sygt, du gør det. Yeah. Men så er det fedt ud. Jeg håber, det var helt fucked up optagelse, men altså, ærligt talt, altså jeg føler virkelig, at der var noget galt med den der. Vi sad deroppe meget, meget længere, end man plejer. Vi talte selv, da vi var dernede, og det var sådan cirka 20 sekunder. Vi sad der i hvert fald oppe i hvad, 40 sekunder. Ja, yeah. Men nu er vi oppe i Vildsvin, og han er sådan... Du mener ikke, at Vildsvin er vildere end den der? Det ved jeg ikke, jeg har aldrig prøvet den, mand. Altså, jeg har altid været en pussy. Så det er den der Vildsvin, hvis folk er i tvivl, ikke? Den går fuldstændig lodret op, og så går man sådan indad. Du kan slet ikke få vejret, når du bliver halvvejs. Det skal du ikke sige, når jeg skal op i den, din fede nar. Det er syge hårdt, der er små børn med heroppe. Ja, det er det der pinligt. Så har Mr. Jeppe været oppe i Vildsvinet. En skala fra 1 til 10, hvor klar var den? Altså, jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke har prøvet den før. Det var alt for grineren, det der. Jeg er vold på. Du sad bare, ah, det er fedt, ah, det er fedt. Fuck, den kilder i maven. Jeg er meget ked af, at jeg ikke kunne filme oppe i Vildsvinet, fordi det kunne have været grineren. Men den er sgu lidt for voldsom, jeg er lidt bange for at tabe min kamera. Vi skal herover, bro. Det er også bare sygt nok i hovedet, at du tør at filme oppe i Cobra'en. Hvad gør man ikke for content? Og så får man ikke engang nogen visninger, mand. Ja. Så vi skulle lige hoppe ud af bonbonland. Vi har været der noget tid. Det var desværre ikke så mange forlystelser, jeg kunne nå at filme, fordi det var lidt telefonen eller med. De vil helst ikke have, man filmede med hverken telefon eller kamera, selvfølgelig. Det er klart. Men jeg fik lige ved at snide min telefon med op i Svend. Det var ikke i Svend. op i Svend. Du kan da ikke kalde det for kortet, så. Vi var heller ikke op i den. Altså, jeg fik snide min telefon med op i tårnet. Vi vil tage hjem til, Hvad hedder jeg? Martin, hej. Martin Andersen, hej. Vi vil tage hjem til Jeppe nu, og så vil han lige vise et trylletrik, og så tror jeg, det bliver det for den her vlog. Jeg har det rimelig dårligt. Vi prøvede sådan noget virtual reality, mens vi prøvede en følelse. Ja, og det sindssygt. Gjorde mig bare volddårligt. Det er sådan en ny ting, de har lavet herinde. Det er Victor Vandorm hedder den, der er lavet med virtual reality. Det var sgu meget sjovt at prøve.
Fik du det med? Ej, hvor satan der. Ja, det var med munden. Vi er lige rykket ind til Jeppes crib, og han skal vise mig et trylletrik nu. Ja, fordi jeg er magiker. Det var sådan, du startede din kanal, kan man sige. Ja. Med tricks. Jeg synes, det lyder så fucking fæsen, når man siger magiker og tryllekunstner. Er det ikke rigtigt? Jeg synes, det lyder nice. Nå, okay. Er I klar til det sygeste trylletrik nogensinde? To røde bolde her, vi tager den ene. Hånd der, den anden her. Prøv at klem alt, hvor du kan, alt, hvor du kan, alt, hvor du kan. Prøv med den her. Ah! Så har han begge to. What the fuck? Sindssygt tricks. Det var simpelthen det for den her video. Slut af med lille magic tricks. Jeg håber, I kunne lide at se med. Og så husk selvfølgelig at subscribe, men det har I selvfølgelig gjort. Så husk at hoppe over på Jeppes kanal, hvor vi har lavet en grineren video, hvor vi tester nogle hverdags myter, som vi prøver at afprøve. Blandt andet prøver vi at tape ham fast til væggen og snifte skateboard over. Og snifte lidt peber. Der er mange sjove ting, der sker over på den kanal, så der håber jeg, I vil smutte over til at give ham en lille sub og give ham lidt kærlighed. Så er der ikke så meget mere at sige. Tusind tak, fordi I så med, og husk lige at like videoen, hvis I gerne vil se Jeppe og mig lave en video. Ja. På et eller andet tidspunkt. Og hvis du ikke liker, så gør vi det alligevel. Vi har allerede planlagt måske at lave noget andet. Det kunne være grineren. I hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video. Peps! Der råbte vi.